Hej alle sammen, i dag skal vi lave et eller andet. Jeg keder mig på Movistar. Og der er gavetid i overmorgen, så hvis I gider ikke give gaver, så må I gerne det. Så vil jeg lave et look, så I må gerne købe min look, hvis I vil. I behøver ikke at spørge mig. Og nogle gange spiller jeg kun Movistar på min kanal. I må gerne spørge mig om venner, men måske har jeg lidt travlt med at svare. I kan bare spørge, hvis det er. Og I må gerne give mig gaver til gavetid. Og hvis der ikke er så mange gaver, så venter jeg bare til næste gang. Men I må gerne give mig nogen. I må give mig særlige hilsner. Og I må gerne hjælpe mig i level 14. Det vil være rigtig dejligt, kun at jeg har brugt meget tid med at komme i level 14. Og I må give mig alt det I vil. Så. Og så nu vil jeg lave nogle look. I skriver bare ned i beskrivelsen, at jeg skal købe et look eller noget. Eller måske giver jeg særlige hilsner. Man ved jo aldrig. Men undskyld, vi filmer så dårligt. Det er fordi, vi ikke lige ved, hvordan vi filmer sådan, som de rigtige gør. Så vi prøver bare derudad. Ja. Og i dag har jeg jo min søster med. Min store søster, ikke min lille søster. Ja. Så I må også spørge hende om venner. Det er Nej. Jeg har ikke nogen Movistar, det er lige meget. Og I må gerne spørge mig om ven. Jeg hedder Amanda Hågaard. Og I kan bare kigge i videoen, som jeg filmer nu. Kun det er jo min første gang, jeg filmer. Så ja. Men hvad hedder det? Det der, det er faktisk min gamle bror, som hun har fået. Han er ret glad lige nu, så... Jeg er også lige blevet VIP i en måned. Så I må gerne give mig gaver til gavetid. Og ja, det er bare det, jeg vil sige lige nu. Men I må også lave looks sammen og købe det, hvis I vil. Kun hvis I vil. I behøver ikke at spørge mig. Men nu keder jeg mig, så jeg laver bare et look på en eller anden. Jeg synes, jeg er totalt professionelt til at filme det her. Ja, min søster hun filmer på et kamera. Ja. Total luksus. Okay. Men det her bliver min første, men jeg ved bare ikke, hvornår den næste kommer. Men jeg skal nok lave en video over, at I kan se den. Eller hvis hun er heldig nok, vil jeg godt lave en like-side inde på Facebook, som I kan like, hvis det er. Ja, og jeg kan også lave en Movistar-profil. Jeg kan ind og spørge mig. Og hvis I skriver ind på Movistar, og jeg ikke svarer, så må I meget undskylde.
kun... Jeg vil gerne gøre det, men hvis jeg kan bare ikke nå at svare. Det må jeg undskylde. Eller hvad hedder det? Jeg kan også bare lige lave en side til dig, som folk kan gå ind og se og skrive til dig, hvis der er. Ja. Og min kanal hedder Movistar mellemrum Lova.dk med stor. Så ved I det til næste gang eller sådan noget. Men undskyld, vi ikke filmer så godt. Men vi har bare ikke sådan et godt kamera. Jeg vil ikke lige nu. Nej. Men vi får snart det, tror jeg. Og måske bliver vi helt et år, men det kun måske. Må jeg se, hvad står der? Der står blablabla. Okay, Jeg til. bare ikke at skrive. Du lærer det bedste look ever, og så... Ja. Og I må gerne spørge mig om hjerteveninder, men måske svarer jeg ikke. Kun jeg... Hvad er det der hjerteveninder, der går ud på? Hvordan skal man spørge? Det er næsten det der menneske med hjerte, man næsten søger NK. Det der. Det kan også være hjerteveninder. Og undskyld, hvis I ikke kan se min mus, men vi prøver at downloade noget, I kan se, hvor min mus er. Ja. Men ellers kan jeg bare kigge. Ja, og jeg har bare ikke så mange penge. Kun jeg også givet rigtig meget til nogle af mine veninder. Og hvis I spørger mig, hvad for en skole jeg går på, det gider jeg ikke at sige. Kun det vil jeg gerne have for mig selv. Så. Hun tror, hun bliver totalt populær lige nu. Nej, jeg gør ej. Men I må gerne spørge mig om ven eller hjerteveninder. Men I har sikkert set TCKH. Hende så jeg også meget, så... Men jeg er ikke så god til det lige nu. Men jeg skal nok lære det. Ej, jeg håber virkelig, jeg bliver mester til at filme. Jeg er mega dårlig lige nu. Så I må gerne spørge mig om ven og det. Og undskyld, den ikke tager, at det ikke er sådan en lang video. Så ses vi næste gang. Hej hej. Husk at like og subscribe.